Pepsi... Hvad sagde du? Cola? Pepsi Max eller hvad? Ah, fuck. Grønne Max, sindssygt. Hvor er det kage henad? Var der kun kage til dig selv? Nej, det er også til jer, jo. Hold kæft, man. Det var ikke meget kage. Jeg troede, det var en lavkage, du havde bagt eller et eller andet. Man kan ikke først stå og love, at der er kage til alle, og så bagefter, så kommer sådan en lille pose der. Det var ikke langt ude, var. Har du en? Ja. Nu ligger nu jo i sweet spot. Ude i honey hole. Må jeg ringe dig igen, mand? Hvor er din væk, Jørgen? Mmm! Så er fisk på, Jørgen. Er det derfor, den er væk? Nej. Vildt meget. Der er røgnet af igen. Ja. Hvad virker det her? Bare under overfald. Ja, mere effekt der. Åh. Skal du have et trick til alle dem, der fisker til hverdag? Altså ikke langt ud, du kaster ud heller ikke. Der må være noget skrænt halløj værk, du lige kaster ud til der. De sidste par dage har de stået herude i skide fisk. Ja, de har lært stået længere end det der. Ja. Mhm. De var langt inden. Nu sidder op til hinanden, der er jo blikstille. Nu kommer far, far, så kaster vi alle tre på. Det er meget godt fandt til den. Må jeg bide? Nej, det var Charlie, mand. Ja, ikke du. Så kommer farfar du. Skal jeg nu tænde cigaretter, skal jeg bare hive den sammen. Gør så hurtigt der. Ja, ej, jeg kunne ikke nå den. Hold kæft, det gik hurtigt, mand. Hvad er du? Nej! Jeg er på vej igen og røghuller. Det er en lille tur, du var der væk. Ja, ja. Kom ind væk. Jeg har også taget min bine, Martin. Jeg har kun taget bine, Martin, med mig, så det der med, at der er nok nogle flere skaller hen, vi lige regner med. Kan være sådan en steam up, hvor du står derude, så er vi altså lidt fucked. Min, det var i hvert fald noget, du så skal. Ja, der var ordentligt kontakt. Der var en god håb. Ja. Ja, det kunne da være fedt. Den starter den min, og så er det en 8 kilo. Jamen, det tager lige den anden dag. Din er altså bedre end Charlie. Nå. Hvor ved hun derfra? Det er sgu da uhyggeligt, hva'? Ja, besøger og ligger i sofaen, jo. Mm. Ja.
Det gør gode venner, de deler jo alt, Jesper. Ikke alt. Ej, næsten. Tisse op. Hvis du tager billeder og videofilmer, så lige være med at vise, du kan udsætte det. Oj, der tog han den fandme. Den gik kun lige under. Jeg tager jo ikke fisk. Nej, det er det jo ikke også. Det er jo heller ikke dyrt, jo vel? Det er en god en. Er det det? Der gider jeg ikke lidt andet. Satan, mand. Charlie, dog. Hvem er det svin, der? Var det bare bin, Martin, igen? Det ligger over det hele, tror jeg. Ja, det er bin, Martin. Fisker I meget med bin, Martin, eller? Nej, ja, det er god. Ej, ja, mand. Der har vi noget, der har lidt mere kaliber, hva'? Ja. Hold da op. Og det var også 40 cm under overfladen, cirka, ikke? Ah, du overspiller den en lille smule, synes jeg nu nok. Ah, en lille smule overspiller du den. Veder først. Ja, jeg synes det virker som du overspiller den bare en lille bit smule. Har du det? Prøver du på at filtre den ind i min line nu, eller hvad? Det er bare fordi du gerne vil miste den, sådan at der ikke bliver, den ikke skal vejes. Ja, det er vi sgu gønne der. Ja, jeg tror også, den er yderlig, for sådan som de har nappet og spyttet og nappet og spyttet, så tror jeg, sagde det ene, mand. Så gik den op igen, så gik den under, og så gav jeg den med det samme. Den. Ja. Jeg tror, det er det, der har været fejl de andre gange. Har vi ikke sagt, at drukke en kaffe og spist kage, så tror jeg også, du har fået de der... Jeg kan se, at din række sidder ude på næsen. Ja, ja, den kom lige under, hvordan jeg gav mig. Og det er en femmer. Ja, vi har været jo. Ah, fire. I er fandme noget en optimist. Jeg kan godt se, hvordan I får vej i jeres fisk der. Hey, er det pund eller kilo, I snakker om? Og I siger, det er en femmer. En kilo. Er det det? Og du er helt sikker stadigvæk? Så er det bare, jo tættere den kommer på dig, jo mere bliver jeg 20. Det gør det, han lader den også. Hvis jeg nu går helt ud i tænden, kan den så finde på at svømme rundt om benet, så den væk, så. Skal jeg lige tage ved, I ligner lige... Ja, jeg tror ikke den er... Det er bare med at tage den med roterne, man kan se den er krogstet yderligere. Så er det sgu bare da den der. Den bremste spiller. Jeg tror en af fejlene mange gange, det der når de fanger der strømfisk, det er, så vil de også have den ind i en fart. Ikke, og der skal man lige tage det med ro. Ja, hvis de ikke kan smutte nogle steder hen, der ikke er et træ derude eller et eller andet, så lad dem endelig blive træt. Det er en meget større chance for dem for dem nettet, så. Og de store enkeltgrunde steder der, vi bruger det bongoen der, der sidder de altså bare... Ja, jeg ser den. Den sidder, ja. Når den sidder der, så ser den sagde jo endnu godt. Det er helt igennem den næs. Ja. Men altså, det er igen det der, det er rigtig japansk krog, de nye her, de er sagt mig også... Ja, den er, men den bruger det, og den er ikke dum jo. Den laver ikke nogle hurtige små, den laver bare de der store, tunge træk. Oj, der var en mere. Jeg tror, jeg har fisk på. Når fisken hopper sådan der, så tror jeg faktisk, jeg har fisk på. Jeg tror bare, den er svømmet ind af. Det gjorde den sidste også. Det er ikke normalt, de springer sådan der mønter, de har noget lignende eller noget i munden, ikke? Prøv bare hæld den ind. Er den ind under? Jeg kan også få lov at ramme på hænden.
Okay. Kan du ikke stramme den op, bare for at den ikke hænger i af hans lige om lidt? Den burde jo bare ligge, det flætlinen burde bare ligge op ovenpå, bare lige at tage 5 meter ind eller andet, sådan lige her. Er den fri nu, ikke? Godt. Ej, den kommer helt der fra, ja. Okay. Hold kæft, den er rustet. Ja, så kommer nettet frem. Føler du, den er ved at træt? Den lægger sin til, jo, ikke? Det er tegnet. Så den lægger sin flere gange op imod dig, så... Så er den ved at være der, hvor man kan kilde den under hagen og tage den med fingeren, hvis man vil. Ja, den er sgu ikke, den er ikke dum. Nu gjorde vi vel. Det var da langt fra færdig, den der. Ja, lige ser, så skal den lige have en 2 meter. Du har fået det ud af, at du skal, ja. Så nu kan han få lov til at lege med den lidt. Ja. Kom så, putte. Ej. Ja, jeg har været med i dag. Det er derfor. Godt, træk godt. Ja. Så de kæmper helt vildt. Åh, det er den perfekte temperatur til en fisk lige nu, ikke? Jamen, jeg har stort set delt den der fra et halvt år, jo. Øj, den er fin. Jeg vil godt være, jeg må give mig at sige, at du har nok ret, jo. Ja, det har jeg. Jeg ved det ikke. Ja. Ej, den er ikke meget over 5, heller ikke, vel? Det er en fisk. Ja, det er endnu en af altså gulderen, den er mere misundelig på, men ja, prøv at se krogen. Den sidder bare lige i et hår. Jeg tror tit her, at man skal give dem, når de går under det. Ja, det tror jeg, vi skal holde lidt mere øje med det i hvert fald, der var. Ja, så den var kun lige hurtigt under, så fik den. Ja. Nå, ikke så ringe. Sindssygt, mand. Nu er forventningerne endnu større, ikke? Ja. Er nu igen, om så skal jeg lige stramme lidt op her, måske. Jeg tror sgu, jeg får noget god materiale i dag, skal så siges. Hvad? Jeg tror, jeg får noget god materiale, videomateriale at arbejde med i dag. Det er 7 fisk nu. Ja. Så det er fint nok. Det er faktisk ikke så dumt. Nå, det var lige fedt, når du havde dem. Ja. Ja, det er sådan noget fuck. Men der sidder 2 derovre forhåbentlig. Ja. Åh, nu er der i hvert fald noget på min der, hva'? Ja. Der var stakket ved at ryge i vand, da. Er den væk allerede igen? Nej, den er der. Øj, det er en god el. Det er en god en, det her, dog. Det er en god, stor en. Er det i hvert fald over 1 kilo? Ja, men det gik lige pludselig hurtigt, det gjorde det. Prøv at se, hvor en ring, den laver der. Jeg fik Steve Trouten lige lov til at arbejde lidt her. Kan du se den derfra? God vivl, den laver altså efter... Oj, det er også ikke godt. Jeg tager lige en stor net. Jeg synes, det var det følsomme, der var noget mere gods i den der. Er den ikke mere end det? Nej, så snyder den. Nej, prøv at se der.
Ja, så. Den er, jeg var sat med godt der. Det er ikke større, der er den ikke. Den tændte bare af til at starte med. Jeg tænkte bare, hold da kæft for en fisk. Men det er jo ikke langt ude. Hvor langt kastede du ud? Ja, så trækker jeg en 2 meter ind. Så er den 5 meter ude. Det var jo ikke alverdens, jo. Lille hissigt for dig. Jeg så, hvor stangen der stod, så det hele vandret. Jeg er sgu da hvid. Åh, den knokler, det gør den fest der. Den er virkelig... den er hissig. Jeg tror langt fra, det er den sidste, de fanger dig. Yep. Er det? Ej, hvor den er tosset og galt, er den. Det er ligesom at fange det ind i halen, er det. Så når man skal holde hænder under kameraet, ja, så er noget lort, der står fejtun her, er det. Jeg håber, det kommer med over kameraet, det her, det. Du når for kold før, Charles, det er ked af. Ja, den er et par kilo der i hvert fald, ikke? Men hold kæft, der var skrald på den, der var det dengang den tog den. Ja. Var der virkelig skrald på den? Flot blank, ja. Og hende har lært den godt. Ja. Tak for hjælpen. Smidt hun derop. Ja, sådan. Altså, sådan noget der, det er de fleste, de er glade for sådan en fisk der, ikke? Ja, en rigtig fin fisk. Ja, der er noget kød på i hvert fald, ikke? Ja, det er det. En fin blank fisk. Sådan 3,5 kilos fætter. Lang, ja. Gode, lange finder. Og helt væk. Og helt væk, ja. Det er fordi, den har bare haft tiden til det, jo. Ja. Så sætter vi lige. Kan man se det her på video? Så det er den her. Den er på linen. Russer fisken til at sætte på mig. Kør den ned. Kan mærke modstand dernede. Kan mærke, at den trækker linen og trykker. Lille ryg. Væk er den. Har du fisk også? Nej! Ej, de er godt nok forsigtige, så. Runde fisk. Meget slægtende blå kugle. Hold da kæft, mand! Det kom med det der, der gjorde det. Nøj, det var ligesom sal eller sådan et eller andet lort, mand. What the fuck, jeg fik et chok. Hvor var det min stok, der er ved at ryge i vandet, der er derfor, mand. Ja.
Og så der! Kæft, den er stor, mand! Det var da en, det var en lille sæl! Ja, det var der så! Hold kæft, mand! Det er lige en lille sæl, der hopper ud af vand, mand! Hold da kæft, mand! Shit! Der var der ingen, der så! Det var en ordentlig sæl, det var det! Kæft, da jeg så den! Det er det der, når de springer ud af vand sådan der, ikke også? Ej, hvor er der fart på! Nej, hvor har den fart på! Den tonser bare derude, mand! Ja, men den kom ind fuld fart, og så hammer den bare ud af, ligesom det var en torpedo, du! Nej, mit hjerte slår helt vildt hurtigt lige nu, det gør det! Men ja, det pumper bare bum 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 du. Nej, hvor var den vild. Og hvor var det sjovt at se, ikke? Nej, man, hvor du hyrer. Jeg har skræmt en anden fisk derude også, du. Den trækker bare ud, jeg kan godt sige dig. Det må man sige ja til. Det er lidt, lidt imponerende. Jeg har ikke så stærk forfang på, så jeg går lidt den vej her for at se, om jeg kan få den. Ja? Jeg vil bare ikke have den for tæt på den pump, der henter derfor. Så længe der er derovre, så er jeg sgu ligeglad. Ja, ikke også? Ja, så længe der er den vej, så er jeg sgu ligeglad med det, så ryger jeg ikke nogen steder. Jeg vil bare ikke have den over den pump, der står der. Det er det eneste, jeg... Det er da det eneste, der vil være træls. Nå, der er ikke et hul her, vel? Kæft, så du det, ligesom en sæl, der sprang ud af vand? Nej. Og den er bare ude midt i søen ved den. Nå. Ja, det må jeg sige. Jeg synes, de meget plejer at være som rimelig rolige, de store, men den her. Og så du, den skræmmer de andre fisk. Så hernede ved de store, de er bare ude midt i. Nå. Så er vi bare kun. Ja. Så. Så han har en ordentlig lokum i bilen. En ordentlig, ordentlig lokum, ja. De er helt store, så vi skal have. Over 2 kilo. Ja, så han giver øl i morgen. Ja, vi står helt hvis vi får lettet den selvfølgelig. Ja, så kommer ingen af. Den er til Emil, så skider han i bukserne. Ja, så er han så over det. Og kæft, vi har, haft nogle gode fisk ellers, ikke? Hvad siger du? Ja, vi har haft nogle gode fisk i dag, lige når der er ikke? Ja. Altså. Der er ikke mange under 2 kilo ude. Over 5 kilo. Ja, det er ikke så dårligt, mand. Men få den ind, da. Hvor fæst, mand. Fik du selv med på video? Ja, jeg har gjort den. Kører hele tiden. Jeg håber, der er den lyser nu. Den er flot. Den er flot. Prøv at se, hvor langt det er. Ja, det er. Men det er lige... Seriøst, det er lige en sådan sal, der sprang ud foran det der plads, der vi ser. Der kunne jeg se, at stakken der stod sådan der. Ej, det ser sgu ikke godt ud, fordi... Ja, min erfaring siger bare, hvis en fisk, den springer, så er det fordi, den har noget i munden. Ja, som regel. Hvad siger vi, den vejer? 7-6. Ja, det er ikke ved siden af, tror jeg ikke helt. Men den har længden til, hvis den havde været lige så tyk som dem i stenvad, så er det jo en 10+'er, men det er det ikke. Det er sådan en rund nogen. Lige præcis det. Når de kommer svømmende, så der, der kommer ind for 4 kilo, kommer den op. Er lige lang, er lige så tyk som den lang. Men det er flot, de her torpedo-agtige nogen der. Det er flot fisk, ja. Og ens hjerte og sådan ting, det kommer helt op og kører jo. Jeg er helt... Prøve.
Jeg er i gang med at få lidt også. 7-7. Hvad? 7-7. Du er en røvhul. Man. Jeg tror, den er over 7-5, men det er, den er heller ikke over 7-9. Nej, det er den ikke. Det tror jeg heller ikke på. Jeg skal lige op. Jeg har sagt 7-6, og Jørgen siger 7. Nej, jeg siger 7-7, og Jørgen siger 7-6. Ja, halv kilo af flade også. Ja, det var jeg også. Det skal jo gætte, jo. Skal jeg? Ja. Til 7-6, hvad siger 7-6 og 7 hvad? Og 7-7. Okay, siger jeg, bare fordi jeg er nødt til at stole på det, tro lidt på det selv, der siger 8. Jeg er nødt til at selv tro lidt på det. Jeg siger, jeg ikke tror på 7, den. 7-500. Ja, det er jeg. Nej, hvor lige meget. Det er sindssygt. Det var godt ramt, mand. Det var sindssygt. Ej, det var ikke dårligt ramt, det var det ikke. Det var ikke dårligt ramt. Charlie, det passer meget godt. Ja, det er fint. Det passer meget godt. Jeg var helt fuld ud tilfreds med den fisk her, det var jeg. Indtil jeg fik den anden. For jeg synes jo virkelig. Men det er også fordi, det er så blank. Altså, den er virkelig... Prøv at se halen på den her. Ja, det var fuldstændig vildt, den halen her. Ja. Altså, par kilo her. Sådan skal der for, at vi ikke har fanget en mærke på. Ja, det kan vi nå endnu. Der var så mange fisk derude, det var der. Jeg skal bare have et nyt forfang på igen. Ej, for helvede, jeg bid igen af rem. Oh. Den er video. Den kører sgu da hele tiden i video. Den er over jer igen. Kæmpe en der, hvor så der? Kæmpe 2 kilo. Ja, ja. Men det gik da hurtigt. Der er ikke mange, der kommer med net, har jeg lagt mærke til den her gang. Ja, tak skal I have. Nu ligger net bare bagved. Hold kæft, mand. Så var der ikke mere kærlighed til Jesper her. Der er net, der ligger hen bagved et eller andet sted. Nå, her. Det tog ikke 3 sekunder, det gjorde det ikke. Nej, det var samme hurtigt. De står 5 meter fra landet af, men jeg gør det ikke, du. Nej. Det var den største fejl i dag, det var, at jeg kastede langt ud. Ja, den lød igen, eller? Ja, det. Hold kæft, det går hurtigt det her. Har du den? Ja. Er den der? Kæmpe abbor. Nej, det er løgn. Nej, det er ikke. Er det rigtigt? Hvad helvede, mand. Ja, de kan også godt lide bilen, Martin, jo. Ja. Det kan de sgu. Ja, det må vi jo tage med nogle gange. Jeg tror, den er. Ej, jeg har bid igen nu. Så var det bund der. Nej. Det er ulovligt at sætte bund der. Ja. Og jeg synes, I er langt ude lige pludselig. Det er jo det store, ja. Nå, okay. Det tror, du gjorde det. Jeg fangte lige her. Det så da godt, det var lige der for et før 8'er. Der er ubåd, den kom. Ja, sæl. Kæft, mand. Ej, hvor skal jeg pisse, mand, hvad jeg har været os på. Toilet derinde. Åh, oh, ja. Ja, jeg skal op og skifte. Jeg tror, jeg går op og skifte tøj. Gid, hold øje med min stange, altså tisse jeg lige. Ja, når der er en, der springer, så er der god chance. Åh, oh, fuck, man. Ej, jeg bider igen nu allerede. Ej, det er løgn. Ej, helvede, mand. Når jeg står over den, så... Jeg nåede ikke engang at få tissemand frem, det gjorde jeg ikke. Nej, det er en sød lille en. Åh, oh, ja. Ja, det var ikke mig der, hva'? Bare høre. Og så bare se stangen. Ja, så var den. Ej, den er ude igennem net, eller hvad? Ja, prøv lige at se. Hvor der i København? Det er stangen hopper. Ej, for helvede. Bare se, hvor den trækker ud af. Ej. Ej, så er den stor igen. Altså, det her det er nok den nemmeste sø, jeg har prøvet lang tid. Det er sjældent, at jeg... Altså, hvilestedet er faktisk svært i forhold til det her. Ja, det må vi. Vi har også søen for os selv, jo. Ej! Ej, den er også slap, og den er nok lige så yderlig kort, du. Den er væk. Ja, den er væk. Den har været meget yderlig kort, du. Skal vi fiske bunden alle sammen? Det er da i hvert fald nemt. Det er da ikke sådan, at det er stressende i hvert fald. Så der bliver man lidt på, så man ikke bare lige kan sutte den af, de der arbor, de tager ved i det ellers jo. Sådan der.
Og ved du hvad? Den har været god ved os, den færsten her. Den holder vi os bare til. Det er for, at det flyder. Det kunne også være den marshmallows, dem har jeg ikke med. Ved du hvad vi gør faktisk? Vi gør lige... Vi giver den lige... Jeg vil ikke skrive i aften. Jeg har kage med, og du har kaffe med i banken går. Nej. Ej, jo, han skal bare ikke have mig, han skal bare ikke have mig med. Det har næsten været af. Nej, det... Ej, hvor er I sindssyge, mand. Ja. Men det er da også hyggeligt her. Ja, og vi griner helt vildt. Ja. Fyser på ladet. Lund Pongo. Ja, men Lund Pongo nu. Nu tror jeg ikke, Pongo den er... Han skulle låne Pongo. Ja. Så den afstand cirka. Så går det ikke. Jeg skal bare sikre mig, at stangen står ordentligt, fordi jeg skal helt vildt tisse, altså. Det er bare svært at få tid til det. Ja, når den er på vej ud i vandet igen. Vil du dip den også? Du giver den det sidste her. Det siger Philip altid, det er faktisk garanti. Hvis du døber den ned i det her, du skal bare kaste ud og bare lade den ligge. Så det her, det ligger og dufter helt vildt. Nå. Det er Philip, han kalder det her, det er faktisk garanti. Hvis det kommer på, så fanger du dem 100%. Er det det, du putter i? Ja. Har du brugt det nu? Ja, lige den her gang. Ja. Ikke de første par gange, har jeg ikke haft brug for det. Det går så hurtigt her, men jeg tænkte bare, jeg skulle lige prøve det af, om det gik hurtigt. Jeg er ikke meget for, at du skruer den rundt om min lim. Ja, den strammer ikke så den så stram er den heller ikke. Prøv med at kunne line. Prøv er det ikke vildt? Den lægger bare et ordentligt af olie på, det gør der. Men prøv at se min line. Ej, hold nu op, fjerten dig. Den er 0,40, den springer ikke, bare roligt. Jeg har faktisk taget en tyk på, fordi det skal være stor fisk i dag. Du er faktisk aldrig stor fisk. Pongo, pongo. Pongo, pongo. Jeg kommer fra vand derbage, jo. Ej, ja. Nej, du skal klippe det fra. Du skal sige, oj, fish on the line. Fish on the line, det er ikke bare, du siger det. Det er jo... 3, 2, 1. Nu. Oj, der er fisk på. Det er inde i vores fiskeklub. Han er gerne helt amok med dig. Nå, er det ham der? Han siger det over hele søen. Ui! Gør han det? Og det sidste, vi skal fiske bakkeren. Jeg har bare set Jesper film i går, så jeg er bare klar. Ui! Ui, de snakker bare. Var den ved at gå i vand igen? Åh, den står røst og dingler, jeg ved ikke, hvad jeg er. Det går helt amok, du. Så... Nej! Han står og sutter på dig, prøv at se der. Ja, det er bare en lille en, den. Oj, oj, oj! Ej, en ubåd! Ja, det var det, Christian sagde 30 gange i vores video. Ej, en ubåd! Ui! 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 Endnu en! Ja, det er nummer 35. Åh, satan, mand. Hvem netter? Der er ikke det, giver net for mig længere, vel? Nej, det kan kigge store. Åh, det er også nemt, når man har to guider med, der har fanget så mange fisk i søen. Fordi jeg har aldrig fundet den plads, sådan her, vel, altså. Det vil jeg godt indrømme. En stor del af æren. Jeg forstår bare ikke, hvorfor I lader mig fange dem alle sammen. I, en gang imellem kunne I godt fange en også. Kan man betale for at fiske på to stænger, eller er der nogle årstid, man må fiske på to, og det koster gratis, eller er der nogle... Ja, herude. Ja. Ja, ja. Nå. Men det er sådan forskelligt fra uge til uge. Så når han laver lidt om, sådan helt afskrivet, han har måske udsætninger, så kan han godt finde på, at den her uge, der er det... Ja. Ej, men uge, det er fandme kort tid, når jeg reagerer på, hva'? Ja, men det... Så er der en uge, hvor der er et eller andet sjovt tema. Ja. To stænger for en, eller hvad? Ja, han laver eller, en eller anden lige nu, der er det der julekalender, hallo der. Ja, og... Fisk hele dagen 150. Har I helt styr på dem, vi har fanget? Det kan være mærket. Ja, ja. Det er meget tydeligt. Det er ham, der holder øje med det i dag. Det er tydeligt set. Okay. Der er sådan en strip på ryggen af dem. Okay, okay. Det kan være 500 kroner eller 300. Ja, ja, ja. Jeg tager da gerne 500 kroner. Ja, det kan godt, ja. Et gratis fiskekort tager jeg også gerne imod dig. Det er sgu... dævlen, mand.
Jeg prøver at se, i forrige uge. Alle pensionister. Fisk 3 timer med 2 stænger. 75 kroner. Ja, hvad koster det nu? 150 for en stang. For en stang? En hel dag? Ja, eller? Lige nu. Fisk hele dagen for 150. Nå, okay. Ja. Så er der andre. Nå, jeg har en. Kan du se, den ringer derude foran? Så tæt er den hugget nu. Hvor svømmer den hen? Den svømmer over med dig. Jeg skal da ikke gøre for det. Ja, i bundfisk, i bundfiskeri. Jeg kan godt lade være med at sætte mading på næste gang. Det kan også være god ved de nye, der er første gang. Ja. Det er jo, fordi jeg har nogle gode guider, jo. Det er derfor, jo. Det ved jeg godt. Jeg skal nok... Jeg saboterer mit fiskeri. Ej, helvede, det her røgnkamera-system her, det er altså pisse besværligt af det. Det er derfor, jeg aldrig inviterer mig med ud af det. Ja, han er okay. Hvorfor kommer der ikke nogen, der vil have nogle fiskerne af? Nå, alle fiskerne af. Ja. Kæft, man lige har været bedre. Ja, for det er en. Øj. Der har vi fanget 20 indtil nu, så. Det er fysisk hårdt at stå med et kamera og hænder og arm sådan her over hele tiden. Men der går ingen blod ud i min arm, jo. Ej, hvad var den? 4 kilo? Kom nu. Det lyder godt af kamera. Yes! Den er over 2 i hvert fald. Den er heller ikke dårlig i hvert fald. Det er den ikke. Det har vi jo hovedet over mig. Nej, læg nu, mand. Nej, jeg tror, jeg fileterer et par og tager med hjem til min mor. Jeg tror, at de 3 store, jeg fanger, dem tror jeg fileterer og tager med hjem til min mor. Ja. Er der nogen, der har en pose med, eller hvad? Nej. Nej, fuck, mand.